Hvad var det, du var blevet fuld af? Hvad for noget? Hvad har du drukket? Igen, hvor han knus. Hey, var det ikke din sidste mand? Vel. For helvede, det kan ikke. Du var bare nær at vælte der. Ej, prøv lige at blive stille. Hvad var det, du nær var blevet fuld af? Hvad? Jeg tror nok, hun mener gin, men Det her, hvad er solen i? Det her. Og hvad er det for noget? Gin. Okay, så. Gin. Så er jeg med. Ja. Ja. Min store søsters studenterfest. Hvad var det for noget, sagde du? Hvad skal du? Hvad skal du? Jeg ved det. Nej, jeg skal ikke have sådan det. Jeg skal have det. Og satan, hvad var det, du drak? Gin. Okay, så er jeg med.